skulle gerne være sådan, så at det her med hav og land, altså hav og ø, spiller ind i en form for kulisse i fortællingen. I øjeblikket der sidder vi ude i Askebodes lydstudie ude i Ense, og der er vi ved at optage alle sangene til projektet. Jeg har selv skrevet savnet fra. Vi har at gøre med sange og musik, og så har vi at gøre med litteratur og fortælling. Det har været sådan, at de der fortællinger først er blevet skrevet, og så har de ligesom vandret rundt i hænderne på de forskellige sangskrivere, som så har lavet sig inspirere til at skrive nogle sange. Og det bliver så samlet til sådan et stort værk. Alle involverede forfattere og sangskrivere i projektet har en tilknytning til det sydfynske øhav. Og der er altså noget med havet der altid ligesom vælter ind i alle billeder, både i fortællingerne og så selvfølgelig også i sangene. Overfarter står der på omslaget. Det er titlen på en novellesamling. Den er gammel, kan jeg se. Måske bliver tingene mindre sikre, når man bor ved havet. Måske. Der er noget med bølgerne, der ikke kan nå til enighed. Det bliver sådan, at man både kan opleve den i egen båd, men også når man sidder undervejs på en færge og kigger ud af vinduet. Det er meget forskelligartede fortællinger. Der er en fortælling, som er en vikingefortælling, og så er der en brevroman om en af søkonerne på Ærø. Og så er der sådan en science fiction-agtig ude i fremtiden, sådan efter stormfloden, der handler om et særligt arkiv af minder på en gemt og hemmelig ø. Og så er der også en fremtidsfortælling om et spændende sådan økoklimafællesskab ude omkring Lyø og Vanakø. Alt sammen kan man opleve, hvis man lytter, og imens man ser, og mens man sejler. Hen over hav, hen over tag.